Rammen er følgende. I må meget gerne stille spørgsmål, stil dem i chatten. I må også meget gerne vente til webinaret er færdigt, og så lige lave en håndsoprækning, så gennemgår vi lige spørgsmålene. Mikrofoner slukket under webinaret. Tænd gerne jeres kamera, og som David lige nævnte, så vil webinaret blive optaget. Jeg hedder Rasmus Stenild, arbejder i DBU Børnefodbold, blandt sammen med David Kjær og andre gode folk. Og vi har sådan en 5-retters menu til jer i dag. Vi kommer lidt omkring noget øvelsesland til fodboldland. Det er med udgangspunkt i ATK Børnefodbold 1.0. Vi skal også omkring nogle værktøjer og noget terminologi. Vi skal snakke lidt ind i noget design og justeringer, plus noget træneradfærd. Og som sagt, så spørgsmål og svar til sidst, og så den obligatoriske tak for i dag. Det vi sådan lige skylder at sige, det er, at det her det er jo et mix og et samspil mellem nogle forskellige ting. Der er både selvfølgelig noget ATK børnefodbold, det er også et samspil med legende fodboldmiljøer, der bor i HDK, og der vil også være nogen, der vil kunne genkende noget fra den nye C-uddannelse, som lige er blevet rullet ud. Så det er egentlig, man kan sige, det bedste fra de 3 ting, der er samlet i en ATK børnefodbold 1.0. Matrixen har mange af jer sikkert set før. Jeg gennemgår den lige, så vi sådan lige har et fælles billede, også i forhold til, hvad det er for nogle felter, vi bevæger os i osv. Hvis vi starter hernede, så man kan sige sådan helt overordnet, så har vi ud af x-aksen, der har vi, at det her er det repræsentativt for spillet, er det repræsentativt for det færdige spil. Det vil sige, hvis vi snakker U12, så vil det være udgangspunkt i 8 mod 8. Er det U8, vi snakker om, så vil det være udgangspunkt i 5 mod 5. Så hvor repræsentativt er det? Jo længere vi kommer ud af x-aksen, jo mere repræsentativt er det. Op ad y-aksen, der har vi, hvor mange repetitioner, hvor mange gentagelser vil der være i den enkelte øvelse. Så jo højere vi kommer op ad y-aksen, jo flere repetitioner vil der være. Eksemplet hernede, jeg tror de fleste af jer kender den, det er, der er 2 køer, de skal drible gennem nogle kegler, det kan være med indersiden, det kan være med ydersiden. Der er ikke super mange gentagelser, der er en del kø og så videre, der er kun en i gang af gangen. Det vil heller ikke være super repræsentativt, så det vil ikke være en situation, der opstår i det færdige spil. Der er ikke noget pres, der er ikke nogen modstandere. Det der med at drible gennem nogle kegler minder heller ikke ret meget om det færdige spil. Så prøver vi sådan lige at bevæge os en tak op. Den kender I sikkert også. Det er sådan den helt klassiske. De står 2 over for hinanden, spiller bolden igennem en kegleport. Og der vil vi sådan modsat det her nede, vi vil have skruet markant op for vores repetitioner. Dem vil vi score højt på. Vi kommer stadigvæk ikke til sådan at bevæge os helt herover, hvor det sådan bliver super repræsentativt i forhold til det færdige spil. Igen, der er ikke noget pres, der er ikke forskellige roller til stede. Der er selvfølgelig en boldholder, til dels en medspiller. Det kunne også være næste boldholder, kunne man også kalde det. Så i forhold til det repræsentative, bonger vi ikke helt ud. Man kan også sige, jeg tror også, I kender det, altså det kan også være svært at lave, hvis vi bare tager udgangspunkt i den øvelse her, at det kan være svært sådan at gøre det super lækkert og virkelig sådan inspirerende som træner. Det kan være svært sådan virkelig at sige, wow, hvordan får vi løftet det her til sådan en kæmpe stor aha-oplevelse for børnene. Hvis I sådan forestiller jer, I kender godt det der med, når vi slutter træningen, og så siger de, okay, er vi allerede færdige? Hvor de virkelig har været i flow og så videre, og at tiden er den allerede gået. Hvor lang tid har vi trænet, spørger de så. I ved der, hvor forældrene, de kan knap nok sådan slæbe dem med op i bilen, når de stritter imod og siger, nej far, jeg vil tilbage og spille gennem 2 kegleporte med indersideafleveringer. Så det er sådan, det er svært sådan virkelig at gøre sådan super inspirerende, gøre til en kæmpe oplevelse for børnene.
omvendt har vi som sagt mange gentagelser. Øhm, det forudsætter også, at vi som fodboldtræner, vi skal kunne vores instruktionsmomenter på det her. Det vil sige, hvis jeg ikke rigtig ved i forhold til et indersidespark, jamen der er noget med støttefoden, og der er noget med placering af støttefoden, der er noget med at spænde i fodledet, der er noget med at sparke igennem bolden osv. Det skal det skal jeg i hvert fald have styr på som minimum, hvis vi ligger os her. Øhm, Et alternativ, vi kunne tilbyde, hvis den nystartede forældretræner ikke lige har fået alle de der instruktionsmomenter på plads, så kunne en mulighed være at bevæge sig herover. Og der kunne vi tilbyde den mulighed. Vi kunne da driste os til at sige, at det spil her, det var måske endda på 4 mål. Det vil være med udgangspunkt i et 3 mod 3 spil. Vi vil måske ikke have helt lige så mange repetitioner som herover. Vi vil stadigvæk have rigtig, rigtig mange. Vi vil have forskellige typer af repetitioner. Det vil sige, der vil både være noget, i stedet for at det kun var et indersidespark, så vil der være noget dribling, der kan være noget finter, der kan være nogle vendinger. Der vil stadigvæk være nogle pasninger, som vi også havde herover. Pasningerne vil så måske til gengæld være mere repræsentative i forhold til spillet, fordi det mere vil ligne et færdigt spil, hvor der vil være noget pres på, der vil være noget modstander, du skal forholde dig til noget medspiller, du skal forholde dig til noget bevægelse, du skal forholde dig til både fra medspiller og modspiller. Så det kunne være et godt bud i forhold til sådan at bevæge os over i næste område. Måske endda særligt, hvis vi som helt nystartet forældretræner, og måske ikke, vi skal først på C1 her på søndag, så kunne det være et rigtig godt sted at starte, hvor vi egentlig sagde, at det her, det er designet. Du behøver ikke at gå ind som forældretræner og stoppe spillet en hel masse og instruere osv. Du kan egentlig bare lade spillet være træneren, eller spillet være lærermesteren. Så sætter vi rammen op, spiller, og så er det egentlig spillet, der lærer spillerne at løse spillet i forhold til, at nu er der lige pludselig valg, både når vi har bolden og ikke har bolden. Og det her kommer altid til at sådan lyde lidt karikeret, som om, at det er fuldstændig forbudt både at være her og der, og vi skal altid være her. Det er vigtigt at understrege, at det er ikke det, vi siger. Vi prøver selvfølgelig bare sådan at sætte nogle nuancer på det i forhold til, hvad kan de forskellige felter, og hvad skal du være opmærksom på som træner, når du bevæger dig i de forskellige felter. Yes. Så har vi det sidste felt i matrixen her. Det kunne være, der er et eksempel på et færdigt spil, det er 8 mod 8. Det vil selvfølgelig være super repræsentativt, der vil vi score højt. Vi vil få færre gentagelser, færre repetitioner, i hvert fald sammenlignet med det felt, vi bevægede os i før. Der vil være færre aktioner per spiller, fordi der vil være flere spillere, så der vil være mindre tid på bolden for den enkelte spiller, sammenlignet med, hvis vi for eksempel spillede 3 mod 3. Så det var sådan lige en gennemgang i forhold til matrixen. Som sagt, jeg tror mange af jer har stødt på den før i forskellige sammenhænge. Vi bruger den også nu på C2, og den er også brugt længere op i træneruddannelsen. Men det er sådan lige for at give et blik igen. Der er ikke noget rigtigt eller forkert. Hvis skal vi sætte en overordnet retning, jamen så oplever vi rigtig meget herover, og den bevægelse, vi gerne vil lave i dansk børnefodbold, jamen det er en bevægelse, der går her fra venstre mod højre, så vi får skubbet tingene endnu mere herover. Det er stadigvæk okay at være herover. Du kan sagtens lave nogle aktiviteter, der er meningsfulde. Det kræver bare noget af træneren. Du er måske til gengæld rigtig meget kontrol, hvis du har nogle af de her aktiviteter herover. Men der er også nogle ting, du ikke får foræret, som du får foræret de andre steder. Yes. Og David, så skal vi selvfølgelig bare. Ja, tak. Så skal vi kigge lidt på, hvad er rigtig fodbold? Og i forlængelse af det, Rasmus sagde, så det her med at spille bolden igennem en kejleport eller drible imellem nogle kejler, det vil vi i hvert fald gerne slå et stort slag for. Det er ikke rigtig fodbold. Rigtig fodbold er et spil, hvor man afhængig af, hvor gammel man er, spiller 5 eller 8 eller
eller 11 mod hinanden, og derfor, fordi det er et spil, så er det vigtigt, at det primært også trænes i spil. Ikke udelukkende, men primært trænes i spil. Så har vi defineret tidligere, at i hvert fald i børnefodbold, så kan vi diskutere, når de spiller Champions League i aften, og der står 1-0 til sidst, om spillets formål altid er at prøve at score det næste mål. Det er det måske ikke der, men i børnefodbolden, der må det altid være, uanset situationen, så må det altid være alle spillere på banens mål, at kunne komme til at score det næste mål, eller at kunne få ens hold til at være dem, der scorer det næste mål. Og det indebærer jo selvfølgelig nogle gange, at man skal tage bolden fra de andre og forhindre, at de gør det. Men i udgangspunktet, så må det altid pege mod det. Så det betyder jo også, at fodbold ikke er mekanisk. Det er ikke ensformigt. Det er ikke isolerede færdigheder, tekniske såvel som alle mulige andre. Fodbold kan ikke koges ned til at drible igennem kegler. Det kan godt være et brugbart supplement til noget, men det må aldrig nogensinde blive det, som står øverst eller står først. Og så har vi den her lille trekant, den kommer fra noget omkring playful learning. Og der er sådan 3 almindelige didaktiske principper, og hvis vi starter her i bunden, så bunden til venstre der, så er der det at insistere på mening. Altså at det skal give mening. Det er rigtig svært at forklare en 8-årig, hvordan det giver mening at drible igennem nogle kegler i forhold til, hvis vi har en fælles forståelse af, hvad rigtig fodbold er. Og den fælles forståelse, det er jo så også den nederste til højre, det er jo også det væsentlige. Så hvis den fælles forståelse er rigtig fodbold, at det er et spil, så hvis vi har de to på plads, altså det er noget, der giver mening i forhold til den fælles forståelse, vi har af fodbold som et spil, så kan vi gå op i toppen, og så våge det uforudsigelige. Det vil sige, at spillerne tør prøve noget, spillerne tør udforske egne evner, tør forsøge nye løsninger, tør prøve noget i forhold til at løse spillet. Og der vil vi gerne hen, hvor det bliver det, fordi vi siger jo, at det er spilleren, der skal løse spillet, det er ikke de voksne. Det er ikke de voksne, der skal fortælle spillerne, hvad de skal gøre, og så skal de bare makke ret. De skal prøve det. Men man kunne faktisk også godt vende den om og så sige, også for den voksne, for træneren, kræver det jo også noget at våge det uforudsigelige. Det er klart, hvis man bare spiller inderside afleveringer gennem en port, så har træneren fuldstændig kontrol, ved hvor alle spillere er. Der er ikke nogen, der løber alle mulige mærkelige steder hen, eller finder på at gøre noget, træneren ikke lige havde forudsagt. Men det skal træneren også ture, for at vi kan nå hen til der, hvor vi ikke længere er øvelsesland, men hvor vi bliver mere et fodboldland. Yes. Godt. Så har vi sådan bare lige for forståelsens skyld taget den her med. Kan I se, at den skifter? Eller kan I kun se matrixen? Der var noget der. Yes. Det er kun i forhold til, nu snakker vi felt 1, felt 2, felt 3, felt 4. Så sådan lige for fælles forståelse, så kalder vi det her nede, det kalder vi felt 1. Det her op, som jeg snakkede om før, med de 2 spillere, der stod og spillede bolden gennem en kejleport, det vil være felt 2. Det her over, vores 3 mod 3 spil, det vil være felt 3. Og det færdige spil vil vi kalde felt 4. Og det er egentlig også den terminologi, vi bruger både på træneruddannelse og sådan når vi snakker børnefodbold generelt koblet til matrixen. Ja, og så var det her, Rasmus nævnte før, hvis man er ny forældretræner og bare skal ikke er kommet på sæt endnu og bare skal have noget til at fungere. Så hvis man er i felt 3, og man har fået sat et spil op, der er nogen, der måske har designet et spil for en, så når spillet kører, så vil der være noget læring for spillerne, uagtet at træneren, der står der, ingenting ved, ingenting byder ind med, ikke hjælper dem, ikke stopper, ikke instruerer, ikke noget som helst. Så hvis spillet bare kører, så vil spillet være træneren, som vi også sagde før, og det alene vil være bedre end at bede dem om at stå og spille indersider igennem en port. Særligt hvis træneren ikke ved en hel masse. Fordi hvis træneren ikke ved en hel masse, så er det der indersideshow jo fuldstændig meningsløst i forhold til de instruktionsmomenter, Rasmus også nævnte før. Men når spillet så kører, så vil der også være basis for, at man som træner kan påvirke med det, vi kalder indlæring. Altså af noget bestemt. Der hvor træneren påvirker til
spilleren kan lære at komme ud af skyggen, eller spilleren kan lære at spænde fodledet i sin inderside, eller hvad det nu måtte være. Så selv der, hvor træneren også kan noget, så vil spillet i sig selv være en bedre basis end det andet. Det er egentlig det budskab, vi gerne vil bringe oven på det her med, at hvad rigtig fodbold er. Jamen, det er jo et spil, så skal vi også måske over i et spil og træne det. Godt. Så har vi har taget de 4 roller med. Og igen, nogle af jer har sandsynligvis stødt på det før i nogle forskellige sammenhænge. Det er jo også en del af vores C-uddannelse. Hvis vi starter med at sige, vi har bolden, så vil der være 2 roller, der er koblet på det. Det vil være boldholderen herover, og det vil være medspilleren herover. Hvis vi så kigger på den anden del, de har bolden, så vil der være en presspiller her, den der er tættest på boldholder, og der vil være en støttespiller, eller støttespillere. Og det er jo her, den opmærksomme seer vil sige, hov, David Rasmus, findes der ikke også en sikringsspiller? Det har jeg da i hvert fald hørt noget om. Og det gør der selvfølgelig, og det er fuldstændig korrekt. I børnefodbold arbejder vi med støttespillere, og så bliver det senere på uddannelsen, så bliver begrebet sikringsspiller implementeret. Så sådan lige for forståelsen og for rammen, så er det, vi arbejder med, når vi snakker de 4 roller. 2 af dem koblet på vi, boldholder medspiller, og de 2 andre presspiller og støttespiller. Og jeg tror sådan, vores oplevelse er, at det giver et meget godt fælles billede på, både når vi er ude og undervise, når vi har webinarer, vi snakker fodbold, når vi snakker fodboldøvelser, træningsøvelser, det her med de 4 roller, det er sådan lige, du kommer lige et spadestik dybere, og kan sige, okay, hvad er det for en rolle, vi snakker her? Er det rollen som boldholder? Er det rollen som medspiller? Er det presspilleren, vi oversnakker om, eller er det støttespilleren? Det er også et, synes jeg, godt værktøj til at sige, men okay, hvad i den her øvelse, det kan være 2 mod 2, er det i virkeligheden medspilleren, der er nøglen til at løse den situation, 2 mod 2 situation, vi har bolden. Er det bevægelsen for medspilleren? Det kan være, at medspilleren er i stand til at lave et lokalt overtal 2 mod 1 via en bevægelse. Det kan også være, at medspillerens bevægelse gør, at boldholder kommer 1 mod 1, og så kan løse spillet selv derfra på egen hånd. Så det er sådan en måde at lige komme et lag dybere i forhold til snakkene omkring træningsøvelser, spillet generelt. Og det er egentlig også sådan en meget god rettesnor i forhold til at sige, at det vi har gang i her, at det er et spil. Der vil vores påstand, hvis vi sådan lige prøver at gå tilbage til vores matrix her, og sige, at det her, det kan ikke være et spil, for der er ikke 4 roller til stede. Der er en boldholder, og som sagt, en medspiller, måske egentlig bare næste boldholder. Herover vil de 4 roller være til stede. Der vil være en boldholder, der vil være en medspiller, der vil være en presspiller, og der vil være to støttespillere. Yes. Ja, så hvis vi skal arbejde med spillet af træneren, så som Rasmus lige var inde på der, så skal der være minimum 2 spillere på hver hold, for at vi kan have alle 4 roller i spil. Men der skal også være en retning, og der skal også være nogle mål. Og mål skal forstås i bred forstand. Det kan godt være en zone eller en linje, man skal over, eller et eller andet, som fungerer som mål. Det behøver ikke være sådan et firkantet et med net i, men der skal i hvert fald være en eller anden form for retning, så det ikke er ligegyldigt, om jeg går frem eller tilbage, eller til højre eller til venstre, for at det ligner et spil. Og så skal der være et mål, man på en eller anden måde, eller en mulighed for at score på en eller anden måde, og så det her med minimum 2 spillere på hver hold. Så har vi et spil, og så kan man begynde at designe ud fra det, hvad det er, så man gerne vil opnå med et spil. Godt. Hvis jeg lige sådan skal supplere lidt ekstra i forhold til de 4 roller, så er det også, hvad kan man sige, det er også en meget god måde at bevidstgøre, det kunne være kursisterne på et C1-kursus. De her roller, de skifter jo også. Altså, hvis boldholder, nu står medspiller lige i skyggen her, det kunne være, at vi kunne anbefale medspillere at løbe et andet sted hen.
hvis boldholder spiller til medspiller, så bliver der jo lige pludselig byttet roller, så boldholder før bliver egentlig medspiller, og medspiller bliver boldholder. Hvis presspilleren her falder ned, og en af støttespillerne kommer frem, så bliver der igen byttet roller. Det vil sige, så går du fra at være presspiller til støttespiller, og støttespilleren går til at være presspiller. Og det er jo også, i hvert fald når vi snakker børnefodbold, det er jo også et meget godt billede på, at det er jo et komplekst spil. De her kære børn, de er ved at løse. Altså, der er jo en hel masse valg, der er en hel masse roller, der er en hel masse skift. Og der snakker vi om, at de skal kunne løse spillet selv. Og der kan være en kobling i forhold til at bevidstgøre vores træner omkring, hvad er det for nogle roller, vi arbejder med. Og vigtig disclaimer, dermed ikke sagt, vi skal ikke ned på, vi skal ned på 8 og snakke pres støtte, og sige, hvordan får vi lige sat det fuldstændig rigtigt op taktisk. Men bevidstgørelsen i forhold til roller, de processer, og det her med rolleskift, er rigtig godt at snakke ind i. Og så hvis jeg lige må supplere, så det her gerne. med, at rollerne skifter hele tiden, det er jo også et argument for, at det kan ikke nytte noget, vi træner over i felt 2 alt for meget. Det må ikke være det, der fylder det meste, fordi der har vi kun den ene rolle. Og det er selvfølgelig mega afgørende, hvad man gør, når man har bolden og er boldholder. Men det er ikke det eneste redskab, man har til at løse spillet, så vi er nødt til også at træne de andre 3 roller. Det kan vi kun i spil. Yes. Og du får de her valg lagt ind, når du har de 4 roller, som der også bliver nævnt. Og det er jo egentlig både valget som boldholder, men det er også valgt som uden bold i de delen. Yes. Så har vi taget nogle basisting med. Og det er ikke fordi de her 3, de er fyldestgørende for det hele, men vi arbejder med sådan nogle, ja, med en rettesnor. I kender de der små fif, de der små greb, der egentlig gør, at tingene de flyder, og der er noget flow i tingene. Et af dem kunne være sæt hurtigt i gang. Det kunne være vores felt 3 matrix. Så vi har et 3 mod 3 spil her. Det er en helt nystartet forældretræner. Vedkommende har fået designet foræret. Sige, okay, gul skal score dernede, blå skal score dernede. Værsgo, sæt i gang. Hurtig igangsætning. Ikke lange forklaringer. I skal score der, når I så skal score der, så skal I sætte bolden i gang, og du skal løbe derhen, og så videre. Så en hurtig igangsætning er et rigtig godt basisgreb i forhold til at holde flow i det. Det ved I sikkert allerede. Justeringerne er også korte og præcise. Vi bruger hverken 3 eller 4 minutter på at forklare, nu har vi lavet en justering her, vi har lavet 2 scoringszoner, vi har lavet en midterlinje, eller hvad vi nu kunne gøre, og selvfølgelig et vis på samtidig. Der kunne også et andet eksempel end de her 3 kunne være max 2 i kø. Det vil også være et godt greb i forhold til børnetræning at sige, jamen hvis vi har max 2 i kø, så vil vi sandsynligvis også få et højt aktivitetsniveau. De vil være i gang. Det vil sige, de har faktisk ikke tid til at blive ukoncentreret. De har ikke tid til at skubbe til ham eller hende, der står foran i køen, fordi de er i gang, og de er i gang med at løse spillet. Træningstemaet, hvis vi laver et godt design, jamen så er det egentlig det, der giver træningstemaet, og det er ikke træneren, der siger, men nu i dag skal vi træne det og det og det. Så træningstemaet giver sig spillet, og det er dermed koblet op på det design, vi har lavet. Vi kommer til at lave, og det er primært undertegnet, et adaptivt modul til helt nye forældretræner med alle de her basisgreb. Hvordan får jeg sat spillet hurtigt i gang? Hvordan sørger jeg for, at der er lav kø? Hvordan kan jeg lave min niveauopdeling skarp? Og så videre, og så videre, og så videre. Så alle de her ting, som kan virke meget basis, men er super effektive, når man får dem øvet, og man får dem lagt ind i sin træning. Det er noget af det, vi prøver at arbejde med her, og det var bare 3 eksempler på det, vi havde taget med her. Ja, så har vi lige den her med, fordi vi faktisk synes, det er rigtig vigtigt i forhold til det, som er motivationen for at gå til fodbold eller gå til sport i det hele taget for børn, både drenge og piger. Det allerførste, det er at have det sjovt. Og så kan man jo selvfølgelig være med til at definere, hvad sjovt er. Vi tror i hvert fald på, at det er sjovere at spille
et spil, end det er at sparke indersider igennem en kejleport. Men der er også det her med at blive bedre. Det er vigtigt, og derfor så skal det jo også være noget, hvor de føler, at de bliver dygtigere til at løse spillet. Vi har argumenteret for før, at hvis træneren kan en hel masse, så vil selv det at bruge spillet som en basis være en god platform til at kunne bygge endnu mere på. Men det vil det også, hvis træneren ingenting kan, eller ikke bidrager med noget særligt. Så derfor vil spillerne få en oplevelse af at blive dygtigere, hvis vi har forskellige designs til dem, hvor de skal løse forskellige udfordringer. Og så er der det her med at være sammen med vennerne og have det godt med trænerne, altså høre til og være en del af et fællesskab og så videre. Og så pudsigt nok helt ned på en 13. plads i rangeringen over ting, der er vigtigst, når man går til fodbold, så er det at vinde. Ikke at det skal handle om det lige nu, men det er sådan en lille biting. Men vi arbejder med det, man kunne kalde mestring, altså at blive bedre. Samhørighed, det at være sammen med venner, have det godt med trænerne, og autonomi, altså være med til at kunne bestemme, være med til at kunne påvirke miljøet, altså kunne træffe nogle beslutninger og træffe nogle valg. Det tror vi også på er en del af det at have det sjovt. Og det ved man, at det er sådan 3 gennemgående motivationsfaktorer i forhold til at blive ved med at dyrke fodbold i det her tilfælde. Yes, så har vi gjort os den ulejlighed at tage de 6 nøglefærdigheder med til jer, hvilken også er en del af vores C-uddannelse. Og det er ikke fordi, sådan at I bliver quizzet i dem her. Jeg prøver lige at løbe dem igennem, og så prøver vi lige at sætte dem i relation til vores matrix. Den første nøglefærdighed, positionering, det kunne være et eksempel på, nu er jeg boldholder, og spilleren til medspilleren. Okay, der kan være en positionering der, jeg så skal lave, efter jeg har afleveret bolden. Det kan jo også være medspilleren, der laver en positionering. Det kunne være eksemplet før, lige træde et skridt til siden, i forhold til at åbne en pasningslinje. Så er der en anden nøglefærdighed, det kan være scanning. Det er scanning. Det kan være, inden jeg modtager bolden, jeg har lige scannet banen. Hvad er mit næste træk? Hvor er min medspiller? Og hvor er modspilleren? Eller modspillerne. Bevægelse. Jamen det kan være, ja, det kan være en bevægelse. Det kan være medspillerens bevægelse. Det kan være bevægelsen fra boldholder. Det er jo sådan en almen færdighed. Det kan også være et retningsskift. Det kan også være en rotation om egen akse. Men bevægelse som nøglefærdighed. Teknik er primært koblet til boldholderen og til bolden. Det er pasninger, det er vridspark, det er første berøringer, det er vendinger osv. Maskering. Jamen, det er vel et godt eksempel. Kunne være Michael Laudrups viptæppe sand. Er det VM 98 mod Nigeria eller sådan noget? Det er nogle af jer, der lige må bekræfte. Det plejer du, kære, have godt styr på. Det er korrekt. Ja, godt. Kigger væk og vipper den over. Så det er noget med at prøve at skjule sin egentlige intention. Det er jo sådan helt klassisk, det her med at kigge væk og så spille en anden vej. Så har vi det sidste nøglefærdighed, timing. Det kan være eksemplet på nogle af de dygtige angriber. Jamen deres evne til at time løbet ind i boksen gør, at det er ofte dem, der kommer i en gunstig position i forhold til at score. Det kunne være et eksempel. Så det her med at udføre sin aktion på det bedst tænkelige tidspunkt. Hvis vi prøver at tage de her 6 nøglefærdigheder, og så prøve at, som sagt, lige få trukket vores matrix frem. Vi tager den der. Hvis vi så lad os prøve at putte dem ind her. Så, hvor mange er i felt 2? Hvor mange af de her nøglefærdigheder er til stede? Okay, der er noget teknik. Den kan vi klare os et flueben ved. Det vil være i form af pasningerne. Hvad med timing? Nej, der vil ikke være noget timing. Der kan måske være noget, kan vi lave en lille indrømmelse på noget timing i forhold til bolden. Den bliver måske lidt søgt. Er der scanning? Nej, det er der ikke, for der er ikke nogen
Der er ikke noget pres, der er ikke nogen modstander, du skal forholde dig til, så der er ikke nogen grund til at scanne. Er der noget bevægelse? Heller ikke. De står stille, spiller bolden gennem porten. Ingen bevægelse. Ja, apropos quiz, skal jeg lige have fundet Positionering. få de sidste frem. Positionering. Igen, de står stille. Der vil ikke være noget positionering. Og maskering. Og maskering. Der er heller ikke nogen grund til at prøve at skjule sin intention. Det er forudbestemt det her med valget. Der er en vej, du skal spille, så der er ikke nogen grund til at skjule nogen intention. Hvis vi så prøver at tage det over i vores 3 mod 3 spil her. Teknik, tjek. Og der er faktisk mere teknik end bare vores pasninger. Der kan sandsynligvis både være noget dribling, der vil nok også være nogle vendinger, der vil være en masse første berøring. Der vil også være noget bevægelse, både på vi har bolden fra vores medspillere, der vil også være bevægelse på de har bolden. Timing i løbet, der kan være en af dem, der drister sig til at løbe dybt. Timing i de dybe løb vil også være til stede. Timing i forhold til at gå i pres vil også være til stede. Scanning i høj grad vil også være en del af det. Positionering, tjek ved den. Så du får egentlig maskering sandsynligvis også, måske ikke, men muligheden er i hvert fald til stede. Så det billede, vi gerne vil vise, det er, hvis vi tager udgangspunkt i 6 nøglefærdigheder, du får trænet en masse ting, en masse nøglefærdigheder, lige så snart du bevæger dig over i noget spil. Altså du går fra noget mekanisk til det, som vi vil kalde rigtig fodbold. Har du noget at supplere med, Kjær? Nej, altså groft sagt, så er det kun de to, som bor i kroppen. Altså bevægelse og teknik, som er over til venstre. Alt det, som bor i hovedet, hvor man skal træffe nogle beslutninger, eller snyde nogen, eller holde øje med noget, eller forberede sig på noget. Alt det er jo taget ud af ligningen over i den venstre del af den her matrix. Det taler selvfølgelig også ind i det her med, at det er vigtigt, at der kommer nogle valg ind. Og herover der vil bare ikke, valget er forudbestemt, så en skabelonøvelse uden valg vil ikke på nogen måde ligne et spil, hvor vi herover vil have en hel masse valg, både når vi har bolden og når vi ikke har bolden. Yes. Vi dribler tilbage på sporet. Ja, og det er sådan, til en afslutning, så er det sådan en lille disclaimer, eller en sløjfe på halen, om du vil. Altså fodbold er et spil, og skal trænes som et spil. Det håber vi står relativt tydeligt klart, at vi mener, og det er ligesom fundamentet for, hvad vi laver. Men det betyder jo ikke, at teknik og færdigheder ikke er vigtige og ikke skal trænes. Vi mener bare, at de rigtig meget kan trænes i spil, men det kan jo også inkorporeres som en del af opvarmningen, eller som det, vi kalder en sideaktivitet. Det vil sige, hvis der spilles 4 mod 4, så kan det være, at man har 10 eller 12 spillere med og har 2 eller 4 spillere ude ved træneren imens og træne lige præcis det, som de måske har brug for at kunne lykkes endnu bedre og få endnu mere succes ind i det der spil. Det kan være den spiller, som har lidt svært ved at spænde i fodledet, skal lige have øvet nogle indersider og have hjælp til det, men det kan også være den dygtige spiller, som egentlig kan mange af tingene, som måske lige skal vises. Prøv med den her vending, eller prøv at gøre sådan her, når du skal lave en første berøring, fordi så kan du endnu bedre lykkes med noget af det, du lykkes med i forvejen. Altså lige trække spilleren ud, en eller få spillere ud til træneren eller assistenttræneren, og så har man lidt mere sådan en-til-en tid, så spilleren faktisk føler sig meget mere set i den tekniske træning, og der er meget mere kvalitet i det, uden at man forstyrrer alle de andre med noget, som de ikke nødvendigvis alle sammen skal lære, fordi spillerne er jo typisk ikke på præcis det samme niveau med alle de samme færdigheder. Så det er sådan en lille disclaimer. Det er ikke fordi det er ikke et korstog imod teknisk træning, det her. Det er bare et opråb om, at teknisk træning ikke er rigtig fodbold. Men det er selvfølgelig en del af at kunne spille rigtig fodbold, så derfor kan vi lave det i det her tilfælde foreslået som en del af opvarmningen eller som en sideaktivitet. Og hvis vi lige skal smide sådan en sidste disclaimer ind, jamen så
Det er klart, vi kan ikke nødvendigvis tage en U5-spiller og smide direkte over et spil. Altså, der er noget basisteknik i forhold til at kunne kontrollere bolden inden for eget nærområde osv., før vi kan sætte det over i spil. Men det er også vigtigt, lige snart vi kan det, så lad os lægge det over i noget spil. Yes. Vi er nået igennem og nået til spørgsmål. Så I må meget gerne bare smide en hånd i vejret. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har smidt noget i chatten. Der var Martin Bosen. Godt. Ja, Martin, værsgo. det er bare sådan en lille, når man sidder og følger med. Altså i forhold til det her med træningstemaet gives af spillet, ikke af træneren. Altså det kan jeg sådan set meget godt lide, men jo tit, i hvert fald når du kommer op fra måske uge 8, uge 9, så begynder der jo at være lidt årsjul og lidt tematiseringer af træning alligevel. Altså har vi noget aldersgruppering ind i noget af det her også? Altså man kan sige, spil, det er jo, som Rasmus lige sagde her til sidst, altså hvis de slet ikke kan styre bolden, så skal de ikke spille endnu. Men det kan de måske fra en uge 7-8 stykker. Og så er det rigtigt, i nogle af de større klubber, så arbejder de med curriculum og alt muligt mærkeligt, men ikke fordi vi skal tale imod vores eget system, men det giver for mig ikke rigtig nogen mening at arbejde med et curriculum om, hvad vi skal træne om 3 måneder, når man ikke, hvis det så betyder, at man ikke kigger på sine spillere og lægger mærke til, hvor de er og hvad de har brug for lige nu. Men pointen i det her er ikke, at du må godt have som træner et træningstema, du ved, at det er det her, vi vil træne i dag. Men pointen her er, at hvis dit design er godt nok, så kan spillerne komme til at lave det, som du gerne vil. Så kan de komme til at øve det, du gerne vil have, de øver rigtig meget. Men hvis designet er for dårligt, og træneren bare siger, jamen prøv at høre, kære venner, vi træner vendinger i dag. Ja, det hjælper jo ikke noget, hvis ikke spillet ligesom lægger op til, at der er en masse vendinger. Så det er ikke træneren, der kan diktere, hvad spillerne skal gøre. Det skal designet gøre, og så kan træneren understøtte det. Men det lyder også rigtig, rigtig fint, når man har forstand på det. Men det er jo mere det der med, når man, altså, hvis man bare skulle læse det, David. Det er mere det, at jeg tænker, at det bliver lidt sort og hvidt, når der står træningstema gives af spillet, ikke af træneren. Men ja. Jo, men hvis det er en helt uprøvet træner, som slet ikke kan understøtte det træningstema, så hvis designet er rigtigt, så vil træningstemaet stadigvæk blive givet af spillet, uden at træneren bidrager med det. Så det er egentlig både til den dygtige træner og til den ikke så dygtige træner, og det er et forsøg på at komme dem der til liv, som bruger 4 minutter i starten af hver aktivitet, på at forklare spillerne, hvad der skal ske lige om lidt, og så går de i gang, og så understøtter deres design faktisk slet ikke det. Godt. Andre gode spørgsmål? Eller bare spørgsmål? Så mens I lige tænker, det er ikke fordi, vi skal holde på jer unødigt længe. Vi skal nok holde tiden her til 9:45. Så kan jeg lige supplere med, at på fredag har vi jo version 2, der prøver vi at dykke ned mere i noget mere konkret på, hvad kan man så gøre ved helt konkrete aktiviteter? Hvordan kan man få dem til at blive endnu mere af det her, som vi gerne vil, og i tråd med det, Martin spurgte om. Altså hvis der er noget bestemt, vi gerne vil træne, hvordan kan vi så gøre forskellige ting ved en øvelse eller ved en aktivitet, som gør, at vi får endnu mere af det, vi gerne vil. Så det bliver sådan mere konkret på fredag på det. Så kunne det være, der var nogen, der lige har tryllet et spørgsmål frem i mellemtiden. Det var der. Morten Nielsen, mine damer og herrer. Måske ikke så meget jeg har alle sammen, ikke så meget et spørgsmål, men mere, I snakker om, at det her, det ligger sådan integreret i vores C-uddannelse. Og så snakker vi om, hvad kan man sige, de her helt nye, uprøvede forældretrænere. Er der et greb, der ligger før? Kunne der være et greb? Hvad er drømmen? Jeg skal ikke disrupte, hvad I eventuelt har tænkt på fredag, men kunne der være et greb, som ligger før C-uddannelsen, i forhold til at få formidlet de gode tanker, der er i det her?
Ja. Jamen, det som jeg snakkede om i forhold til et adaptivt modul, er, nu siger en varighed, kvarter, 20 minutter, det vil være for mig noget, der lå helt naturligt før C-uddannelsen, det er også det, du taler ind i, Morten, hvor du får alle de gode greb, men de gode greb, som bare er enormt effektive, og det er ikke lige sikkert, at de virker første eller anden træning, men jo mere man arbejder med dem, jo mere er de med til at sige, okay, det der, det giver flow, det skaber koncentration, det giver en god oplevelse, osv. Det her at sætte hurtigt i gang, maks 2 i kø, osv. Så det vil være for mig skridtet før, at man kommer på C1. De skal stadigvæk på C1, men den helt nye træner, velkommen til. Værsgo, her har du lige et link. Det tager kvarter 20 minutter. Når du lige har været det igennem, så brug lige et kvarter med vores dygtige børneudviklingstræner her. Så går han eller hun lige med dig på banen, og så prøver vi lige at vise det og snakke det igennem. Og så er du i hvert fald ikke klædt fuldt på, men du er klædt markant bedre på i forhold til bare her er et sæt kejler, her er boldene, overtræksvest hænger over i skab 4. Velkommen til. Ja, jeg skulle til at sige, det her med børneudviklingstræneren er jo et greb, vi allerede har, som selvfølgelig ikke alle klubber har endnu, men som flere og flere får. Og det er jo helt afgørende vigtigt for at støtte nye trænere, der kommer ud og står på banen for første gang, at vi har flere af de her. Og de vil jo kunne meget af det her forhåbentlig. Ikke. Godt. Der er plads til et sidste spørgsmål, ellers så er vi ved at nå til vejs ende. Ja, Kenneth. Bare lige en kort kommentar. Super fint oplæg, og jeg tror, at noget af det, som I eller vi ikke skal være specielt bange for, det er, synes jeg, tidligere har vi måske sagt, alt er super fint. Altså fodboldtræning, alt hvad der bliver lavet ud, det er godt. Men at man nu også siger, at der er altså noget, der er bedre end noget andet. Apropos de her seks basisfærdigheder, hvis man går hen frem og tilbage af den her matrix, og der er nogen, der siger, kunne vi gøre det eller hvad skal der til, før man kunne gøre det her en lille smule mere repræsentativt, så kan man være med til at påvirke de her trænere, netop sige, jamen det er ikke lige så godt at være i en af de her kvadranter end i de andre. Så hele tiden, hvis man med udgangspunkt i kan sige, jamen altså, hvad er det, du tænker, du skal ud af den her øvelse? Og så vil de sige formentlig, at det er at blive bedre fodboldspiller. Så kan man sige, okay, men du dækker kun 2 af de 6. Så kan man gøre det en lille smule mere. Og så på den måde det med at kunne, altså ikke at alt er lige godt, det synes jeg er vigtigt. Jeg siger ikke, at det har været så tidligere, men det er blevet meget tydeligt. Og det stor ros til det. Fortsæt med den tilgang. Super, godt indspark. Yes, med respekt for tiden, og tak for jeres tid i øvrigt, så vil vi sige på gensyn. Måske på fredag. Tak for i dag. Håber vi ses på fredag. Tak for i dag. God dag. Tak for det. Lige måde. Tak for i dag.